Goddag og velkommen til Europa Universalis 4. Mit navn det er Christian Hansen, og vi er Østrig, og vi skal prøve at se, om vi kan vinde et eller andet her. Kan hjælpe vores prinser, og man kan ikke sige kong til arme sprømme, eller hvad? Ikke interesseret i, fordi... fordi France is in debt. Den der walks og sådan. Det vidste vi jo godt. At de ikke højst sandsynligt ville deltage. Men du kommer Bourgogne, det kunne være fedt. Milan står her, og der er også en Bourgogne her. Dødødt, men de kommer i hvert fald over mod mig nu. Og vi er klar. Vi er klar til at modtage dem. Jeg er ikke så bange for resten. Som om Saxon ikke rigtig har fattet, at de gerne vil have dem hernede. Det tager siege. Og noget smadret og spadret hernede. Den 11. Og vi er fremme den 9. Fint. Hvad blev der i Bourgogne? Der kommer 13.000 mand her stadig. Så står vi også næsten lidt mere. Fint. Select army, men man skal lige tage til den der. Så man vil. Garanten. Vi skal se noget med noget... Terrain mountains. Terrain mountains. Fint. Så lad os bare stå i garanten. Det er fint med mig. Terrain... Whoops. Wow. Damn. Der gik tiden lige lidt for stærkt. Lens til 15. Vi kan være fremme den 25. Fik dem ikke til at stoppe. Steiermark går videre mod Wien. Fortsætter mod Lens. Så starter jeg meget her. Så vi prøver at forsvare. Jeg skulle slet ikke have haft ham her med. Det giver ingen mening, at jeg tog den ene halvleder med herovre. Til gengæld så er det så fire bonus, og det er sådan set ligegyldigt, hvor han har et firebonus. Hvem kommer først til? Det er de. Damn, det er ikke godt. Det er ikke godt. Jeg har ikke nogen chance for at vinde sig. Han er også taber og går til Wien. Sårene betale nogle pokaler for at få reinforced vores her. Vi har mænd nok. Det irriterer mig, at de fik fordelen der. Forsvarsfordelen. Hvis vi nu kigger Barden. Undskyld mig, er jeg i krig med Barden også her? Håber jeg så sandelig ikke. Nej, de er på mit hold. Men er de så på vej ned til den visse død, eller hvad? Vi tager bare det der prestige-tag. Varas? Ja, jeg skal tage Varas, hvis det er det der.
os over. Så mister vi Sundgaard, men du siger selv, at nu kommer den store hand. Ui, men de er lige glade åbenbart, hvad sker der? På vej til Sopron, det må du gerne være. Det var tosset det der. Det var et tosset move, vil jeg så sige. Jeg forstår den ikke, når jeg trykker. Det var irriterende, det er irriterende. Nu regner de rundt der. De står i kanten på kanten. Stop nu, Anna. Wow! Ah, pissed. Go to. Damn. Bøhmen. De må være imellem mine alliance, ikke? Smadre dem. Kom. Jeg har et rimeligt forsvar her. Stik af til Sopron. Kom. Forward to glory, the last jousting tournament. Company. Wall of armies, yearly, ja, men ved du hvad. There's something money can't buy. Det er en af dem. En af de ting. Lad os bare få consolidated the meeste af hæren her. Sådan der. Så kommer vi op på 3.19. Der. Så kommer vi op på, det giver 4, ikke? Ja, sådan der. Og her. Ja. Til dem. Så så hedder det, ja, det er ikke meningen. Så mange kavalerister skal man ikke bruge. Så vi laver 3 til 2, havde han altså sagt. Vi laver 4 til 3. Så er vi der, hvor vi skal. Burners. Snart vi får den her op. Øhmen og Silesia får fat i Sony her. Så overdrager de ind til mig. Det er mit bud i hvert fald. Det er deres plan. Så siger vi alle de ødelagte her. Fint. 8. Ja, dem her. Dem må man godt attach to. Den anden her, den må du altså ikke attach to. Går vi først med den her. Så har vi et godt udgangspunkt her for at passe på Steiermark. Hvad er det? Det er mountains. Gå da ud af tæerne. De har en Dita. Du vil gerne herover.
Og man må godt sejle til dig. Nu er The Palinet på vej ind, så vi også på vej ind. Okay, det var de så ikke alligevel, synes de. Og jeg fik ikke... Jo, jeg fik sat min herre på den her skole. Der er ikke nogen, der gider slås. Nu ved jeg godt, det var noget uslet terræn. Det gider de ikke. De kunne godt stå og glo på. Bøgemen, Silesia, hvad laver I? The power state, which is now the new paper controller. What the? Ja, okay, for de er 100% fra starten, så. Ja. Men de kan ikke få kardinaler. Lad os bare bruge de 5% der var til gear og sådan noget. Chance. Og så kan vi bruge alle vores penge på at reinforce vores her. Det gør ikke så meget, fordi så snart vi har den deroppe, så virker det igen. Vi kunne lige samle det her. Consolidate. Se, hvad mangler vi? Vi mangler... sådan tre der. Og... en enkelt af dem der. Skynd jer at lave det til os, så bliver vi rigtig glade. Men så kommer der en her. Her. Against Ferrara, they are... have an extant imperial bum Ferrara. Let's kick in. Emperor actions. Has no non-core province that is part of the empire. No. Okay, hvis der var valg nu, ville de så vælge mig? Nej, det ville de ikke. De ville måske. De så gerne vælge The Palinet, så Køln. Yep. Arbejder der også på Køln på Finland? Brandenborg. I skal. For guds skyld pege på mig. Vi skal ikke have en konge, der dør nu, og så får det hele af HT. Jeg skal over for smadret de her 5.000 her. Det burde kunne lade sig gøre. Hvis det ikke kan, så er det fantastisk. Bare dø, mand! Og nu er de på vej ned mod Crane. Lad os gå herned mod Crane også. Lad os se, om de kan holde ud af dem her. Har de en fører, dem her? Ikke, men det kan de få nu. Så er det det. Så skal vi se, Jens, det er jo også Mountains fint, så der også der har en forsvar. En forsvarsfordel, og nu... går bøgen væk fra det her. Vi får aldrig det der ticking war score, hvis det skal være på den her måde. Det er dem, der angiver. Lad os se, hvor hurtigt vi kan få vores leder her. Herfører. Det kunne vi ikke nå. Så er det dem, der får fordelen forsvars. Men altså, alt går galt. Muligvis min fejl, men det er ikke nemt, synes jeg. Hvor er den her på vej hen? Den er på vej til Tyrol. Vi stiller os her og venter på, at den kommer. Sådan der. Godt. Så snart vi kan gå, så går vi til Kanten. Kurs vælger op. Gå til Steinmark i stedet for. Jeg skal lige vente lidt til at få et moraltæk der. Måske også skal bruge et moraltæk mere. Det kunne vi godt, men nu bliver nødt til at smide den, fordi vi står måske lidt smidt. Kranten, vil de stadigvæk gerne til Kranten? Det vil de godt. Crane, det er ikke Mountain, men det er Woods. Det kan jo være lige så slemt. Den giver mig lidt mere hovedpine, end jeg havde forestillet mig den her krig. Vi er stadigvæk
stadig flere tropper end dem. Ungarn er ikke så vild med at... Kan vi ikke... Kunne vi måske godt... Gå lige ind og kigge på det her. Så ser jeg... Konsolidat og noget af det her. Det kan ikke koste helt så meget. Den. Hvad den bliver til? Til 2. Det kommer så ikke lige. Prøver vi lige igen. Jeg ved ikke lige, hvad der gik galt for mig der. Så vil det der blive til 3. Det kan blive ved sådan hele dagen her, hvis jeg ikke kan tælle. Godt, så lad de der to blive til. Godt. Jeg er klar til at slås her. Den her er klar til at slås, må se. Show province. A river flows between the province of Gertz, Varaz og Graz. Det vil sige ikke Kanten. Så vi kan godt gå for Kanten, men vi kan ikke gå for Varaz. Vi kan tage den her og gå ned til Sarn. De er på vej til Zagreb. Med den her der. Nu må de sætte om så. Så kommer vi med. Hvis de meget gerne vil slås i Zagreb, så skal de have lov til det. Jeg skal ikke noget ud af det. Det er nogle forsvarsfordel. Jeg ved meget. Kom, slå dem nu. Slå dem nu. Tak. Vi mister mest. Selvfølgelig gør vi det. Sådan er det altid. Consolidate. Få smørt den her. Ja, der står her i slagonen. For you to justify my. Hvordan ser det ud med airwise her? Der er vi ved at få lidt tæv. Vi skal have en lidt større her. Vi skal have sendt. Ikke ham der. De to der. Og ham der. De skal også stoppe på Sony. Jeg synes jeg så Ungarn. De må godt gå der. Jeg synes jeg så at Ungarn havde en her. Det er sådan en pass. Det kan faktisk pass. De må dø. Nå, den røg det altså. Inden der kommer for mange programmer tilbage, så skal vi lige have kigget på, hvad jeg har af her overhovedet. Jeg har... 9-6. Det var ikke meget. Jeg skal have 5 infanterister med, i hvert fald. Dem har jeg tænkt mig at købe på. Så tager vi 4. Dem har jeg tænkt mig at købe på den måde der. Select Army. Jeg har så tænkt mig at lade. Dem der står der. Så tager vi resten af dem her med til Wien. Ham her må man ikke stå ved, og ham her må man heller ikke stå ved. Han her hernede, det er fint. Jeg skal komme videre. Ham der, Fabian Heinrich, må man til gengæld godt stå sammen med. Så fik vi noget Army Tradition. Hvilket jo er meget rart. Lad os stille den her tilbage i Kanten. Kanten, hvad det hedder. Kanten.
siger, inden jeg laver alt muligt andet. Tak for nu. Tak fordi I kiggede med. Smid et like, hvis I synes om serien. Inden vi lige går helt ud af det, så kan vi lige bruge stedet til en, så får der mere. Får der mere army morale. Men ellers, tak fordi I følger med. Og jeg er snart tilbage med et nyt afsnit.